Så er jeg taget ned på engen med Fiona, og hende skal vi jo træne indkald på. Og det går ud på nu, det er jo, at jeg kaster en godbid, og så skal hun ud og hente godbiden herude og tilbage til mig igen. Og det er jo et indkald, og der gør vi det jo sådan, at i starten kaster vi den ikke så langt, men så kaster jeg den længere og længere, og hver gang hun har taget godbiden, så skal hun komme ind til mig med det samme igen. Det vil sige, at hun skal ikke bare gå derud af, og nå, nu går jeg lige ud og snuser til noget andet. Så jeg gør hende lige klar til, at hun skal arbejde for en godbid. Fiona, sæt. Og ved du, sådan en hund her, den er lynhurtig, og hun skal bruges til jagt. Så hun har alt det i, altså i det, man gerne vil have til jagthund. Hun er sindssygt hurtig. Skal vi lige se, nu skal jeg lige have kontakt med hende. Fiona? Så nu kaster jeg den her godbid, og nu siger jeg bliv til hende. Så kaster vi den her ud af. Sådan. Så skal hun kigge op på mig. Gør hun ikke der. Hun får ikke godbiden, før hun lige kigger op på mig, fordi hvem er det, der trykker på knappen? Det gør jeg. Så jeg venter bare. Det kan godt tage lidt tid. Vente. Der er jo meget at kigge på her. Simpelthen. Det er jo Tivoli. Joha, søg. Ja. Det var godt. Gør det igen. Bliv. Kast til godbiden. Kigger hun op. Fri. Søg. Ja, det var godt, pigen. Kom. Og så går hun lige, så giver hun lige hen og snuse lidt, men det gør ikke så meget. Der er råd til fejl. Ja. Du er god. Så gør vi det lige den her vej, fordi så er der snoren der i. Bliv. Så kaster vi den igen. Kun én godbid. Søg. Ja, det var godt. Fiona. Du glemte lige, hvad du skulle. Ja, det går også hurtigt. Ja, det var godt. Bliv. Så kaster vi den igen. Og så siger vi fri. Eller søg, hedder det. Søg. Og hvis hun ikke lige ved, hvilken vej, så viser jeg hende med armen, hvor det er, hun skal søge. Søg. Du er lige ved at være der. Ja. Kan I se, den er der? Ja. Så går man lige baglæns, og så ind tilbage igen. Kom, Fiona. Ja, det var godt. Sip. Det var godt. Så det træner vi flere gange. So, hang on.